Jakob Thorup, så er I pludselig i finalen. Hvordan føles det? Ah, det er super dejligt. Vi havde lidt problemer i kampen i dag, så det er dejligt, at vi gik videre alligevel. Hvorfor det er, og ikke de andre, der skal til Odense på torsdag? Det ved jeg ikke. Altså, jeg synes, at det var utroligt lige i dag. De har nogle store chancer. Vi har også nogle store chancer, men sidst den der er et frispark, som vi får scoret på, og det er lidt ærgerligt, deres keeper han går ud fra feltet og tager den med hen. Og jeg tror, altså, hvis vi ikke havde fået det frispark, så ved jeg sgu ikke, hvilken vej den kamp er gået. Kan du fortælle lidt om, hvordan du oplever kampen? Jeg synes, at det gik lidt langsomt i perioder, men hele kampen, der var hård fight, og folk gik 100% ind i tacklingerne, og folk var på i dag. Havde I forberedt jer til kampen på nogen måde med at læse om modstanderen? Nej, vi vil gerne spille vores eget spil. Det synes jeg også, vi gør i dag, og vi får alligevel holdt den lidt på græsset, selvom de ligger godt tryk. I har jo en fantastisk opbakning her i dag på hjemmebanen. Dejligt. Trækker I den med til Odense? Det håber vi. Har skoleinspektøren givet lov til, at hele skolen kommer med? Ja, tak skal du have. Tillykke med sejren. Tak.